I tæt samspil med vores kunder og samarbejdspartnere skaber vi holdbare løsninger til fremtiden. Vi bygger bro mellem, hvad der er og hvad der kan være. Vi sørger for, at det kan bære, og at det er bæredygtigt. Med innovation, høj detaljeringsgrad og leveringsdygtighed. Hos Ingholt Consult er kvalitet og service afgørende parametre for vellykkede byggeprojekter. Vi ønsker at skabe værdi for vores kunder og samarbejdspartnere, og det gør vi gennem klar kommunikation og løbende sparring. Hver dag gør vi os umage med at skabe transparens i byggeprocessen, så vi opnår de bedste resultater til glæde for vores kunder. Vi takker vores samarbejdspartnere. Sammen skaber vi byggerier, der står mål med teknologien og udviklingen i byggebranchen. www.ingholt.dk